I dag er det altså præcis 10 år siden, at den store, altødelæggende tsunami ramte Sydøstasien. Sådan her så det nemlig ud den anden juledag 2004, da et voldsomt jordskælv ramte Sydøstasien og skabte de tsunamier, som kostede omkring 283.000 mennesker livet. 46 af dem var danskere. Skælvet var med sine 9,1 på Richterskalaen det tredje kraftigste i nyere tid, og Indonesien blev det hårdest ramte land med hele 167.000 dræbte. Og i dag der mindes landene så den traumatiske dag. Og Philip Kokar, du er nu med fra Khao Lak i Thailand, hvor der foregår en stor international markering, og forklare os lidt mere om, hvad der kommer til at ske. Her i Khao Lak, som er det område, der blev værst ramt i Thailand, er der en stor Thailand-ceremoni her senere i dag, hvor man vil markere den her store dag for 10 år siden. Derudover er der også nogle mindre nationale ceremonier. Der er en dansk-norsk ceremoni, den er ikke specielt stor, men en lille ceremoni på stranden her i nærheden af, hvor jeg er. Og så er der også en stor svensk ceremoni i området. Det skal siges, at Sverige mistede jo rigtig mange landsmænd der for 10 år siden. Over 500 svenskere omkom, blandt andet fordi, at Khao Lak er en meget populær destination for svensker, så derfor er det en meget stor dag for dem. Så der vil være mindehøjtideligheder, ikke bare her i Thailand hele dagen, men også i andre lande. Vi kommer også til at se det i Indonesien, Sri Lanka og Indien osv. osv. Ja, og hvad bliver, kan man sige, indholdet i de her mindehøjtideligheder? Taler naturligvis, men vel også et sted, hvor de pårørende, også til skandinaver, dukker op? Det er faktisk lidt usikkert, hvor mange der dukker op. Den danske ambassade har bedt folk for eksempel om at melde, hvis de kommer til den danske ceremoni. Og der har ikke været specielt mange tilmeldinger. Det virker som, at folk egentlig ønsker at blive hjemme i Danmark og markere den her dag. Men vi ved, at der kommer relativt mange svenskere til den svenske ceremoni. Men hvor mange præcis der kommer, det ved vi ikke præcist. Der er dog ikke nogen tvivl om, at til den store thailandske ceremoni, der kommer rigtig mange lokale indbyggere. Der var jo mange folk her i området, der mistede en slægtning eller en ven, da tsunamien ramte en juledag. Ja, mens du taler, ser vi billeder, Philip Kokar, dels af mindeceremonien, eller det, der skete dengang, ja, fra mindehøjtideligheden. Og det er jo altså 10 år siden. I dag er Khao Lak og Thailand i øvrigt kommet sig helt efter den her altødelæggende tsunami. Thailand er kommet sig oven på tsunamien for 10 år siden. Det gjorde de faktisk relativt hurtigt. Thailand er et land, der lever af turisme, og derfor var det altafgørende, at man fik genopbygget de her områder. Det har været sværere her i Khao Lak, som var det område, der blev værst ramt. 4.000 mennesker omkom i et relativt lille område, som stort set blev jævnet med jorden. I dag er det svært at få øje på, at Thailand er et land, der blev ramt af en af de værste naturkatastrofer i nyere tid for blot 10 år siden. Der er få tegn, men der er ikke mange af dem. Internationalt set, Philip Kokar, hvad har man så gjort for at undgå, at det kan gå så galt igen? Der er kommet et tsunami-advarselssystem i det Indiske Ocean, hvilket man ikke havde tidligere. Men spørger man f.eks. de thailandske myndigheder om, hvordan systemet fungerer i dag, så siger de, at der er et effektivt system. Det er der dog mange, der stiller spørgsmålstegn. Eksperter, også i tsunami-advarsler her i Thailand, siger, at det system, man har opbygget igennem de seneste 10 år, ikke bliver holdt ved lige. Faktisk heller ikke her i Thailand, og derfor er der bekymring for, hvad der kunne ske ved en ny tsunami. Man må også sige, når man befinder sig her i Khao Lak-området, så er der jo hoteller og bungalows helt ned til strandområderne igen. Og kommer der en ny tsunami, så vil Khao Lak blive ramt hårdt på grund af, hvordan området ligger. Spørger man de thailandske myndigheder, så er der styr på situationen, men der er faktisk mange med ekspertise inden for det her område, også i Thailand, der stiller alvorligt